Går en rødhåret pige gennem byen i nat. Ingen ved, hvor hun skal hen. Hun hedder Mulle, men lige nu ved hun knap nok, hvem hun selv er. Hun hører hvisken bag sin ryg, mærker blikkene, når hun går forbi. Endnu et rygte, endnu nogle ord, endnu et lille stykke, der bliver revet ud af hende. Hun har kæmpet så længe, stået op hver gang hun faldt, men denne gang føles anderledes. For Mulle er blevet stille, alt for stille. Er det her endestationen? Er det her, hvor Mulles historie slutter? Er den rødhårede pige blevet så uønsket, at der ikke længere findes en plads til hende? Hun går gennem de mørke gader, med tårerne løbende ned ad kinderne. Men sin tanke bliver ved med at vende tilbage. Måske vil byen være bedre uden mig, men ingen må vide det. Ingen må se, hvor ødelagt hun er. Så hun tør tårerne væk, før hun går hjem igen. Jo, min bror, du kender mine signaler. Du kan se på mig, når noget er galt. Selv når jeg siger, jeg har det fint. Derfor holder jeg afstand, for jeg vil ikke såre dig. Jeg vil ikke have, du ser, hvor langt din søster er faldet. Og onkel, du var der altid, når verden blev for tung. Du fik Mulle til at grine selv, når hun havde glemt hvordan. Men denne nat hjælper smilet ikke, for Mulle føler sig som gæsten. Ingen kan tage, som stemningen ønsker at høre. Som pigen, der altid står et skridt for meget midt i alles liv. Er det her endestationen? Skal jeg bare takke for denne gang, forsvinde stille ud af byen, uden nogen opdager, hvor ondt det gjorde. For Mulle er tom indeni. Der er ikke mere fred tilbage, ikke flere tårer at kæmpe med. Kun stilheden, den forbandede stilhed og spørgsmålet: hvorfor føler jeg mig så uønsket blandt mennesker, jeg ville give alt for? Loyalitet, jeg gav jer min, jeg bar den med stolthed, respekt. Jeg viste den til dem, der fortjente den. Familie for altid, det var aldrig bare ord for Mulle. Jeg vil stå foran jer, når hele verden kom imod jer. Jeg vil tage jeres kampe, som var de mine egne. Men hvem opdager, når hende, der altid kæmper, ikke længere kan finde kræfterne? Hvem griber Mulle, når Mulle falder? Klokken bliver sent, byen bliver stille. Mulle går alene videre, gadelygterne spejler sig i hendes tår. Hun tænker på familien, på John, på onkel Dut, på alle dem hun aldrig ville svigte. Og det er måske det eneste, der stadig holder hendes fødder i bevægelse. For selv midt i hendes mørkeste tanker kan hun ikke få sig selv til bare at efterlade dem. Så hun går videre, ikke fordi hun har det godt, ikke fordi smerten er væk, men fordi hendes hjerte stadig hvisker: familie for altid. Men hvor længe kan den uønskede pige holde? Hvor længe kan hun smile, mens hun som går i stykker? Hvor længe kan hun sige, jeg har det fint, før hun hører løgnen i hendes stemme? Måske ser John det allerede, måske ved onkel Dut det allerede. Måske venter familien bare på, at den stadig rødhårede pige endelig tør at sige de ord hun aldrig har kunnet få over sin læber. Jeg har brug for jer, for bag Mulles hårdfæstet står ikke en pige, der ønsker at forlade sin familie. Der står en pige, der er bange for, at familien og byen allerede har forladt hende. Så hvis du ser den rødhårede pige gå alene gennem byen i nat, så tro ikke hendes smil, for bag det gemmer sig en Mulle, der kæmper en kamp, ingen kan se. Hun ved ikke, om hun har fundet endestationen, eller om nogen når at vise hende, at der stadig findes en vej hjem. Loyalitet, familie for altid. Det var Mulles vej fra starten, og selv
Hvor i kælling, mand? Det gjorde faktisk rigtig ondt. Jeg tog gæster med hjem. Nå, hun gad sgu ikke. Hun ligger og græder lidt længere op ad vejen.